Action. Hey, det er Brennis her. Vi står her i Rotte Strand, der er lige spillet. Og et lille budskab til alle de unge. Tro på jer selv. Behandle stedet her, der er godt. Det er et dejligt sted at bo. Et dejligt sted at vokse op. Det er her, vi vokser op. I skal have nogle drømme, og I skal tro på dem, og I skal arbejde hårdt for det. Det har vi gjort, og det er derfor, vi har klaret den, sådan som vi har klaret den. Så tro på det. Gør det. Respekter jeres by. Elsk jeres by. Love your home. 66.